Hvad skal jeg have? I skal passe på hovedet, når I går op her. Ja. Ja, tak. Hvad var det, måske i rejse? Nej, det var nok fast. Hvad er den her? Det var det, jeg tænkte. Det skal I ikke tænke over. Det er bare hovedet. Watch the finger. Watch the finger. Og hvis man først får den, så er det lidt igen. I ser godt ud, altså. Hvis man får den på Tigers.